I dag vil jeg vise, hvordan vi plandrejer et emne og indstiller vores skærende værktøj i pinolhøjde. Det første vi skal gøre, det er lige at se efter, om vores skærende værktøj det virker. Det vil sige, om platten den er intakt. Og som vi kan se på den plat her, der er alle 3 hjørner af platten er faktisk knækket. Så derfor bliver vi nødt til at skifte platten først. Så nu er vi sikre på, at platten den skærer, som den skal. Så vender vi vores skærende værktøj over mod rullepinolen. Og på den måde laver vi en grovindstilling. Fordi når vi indstiller pinolhøjde, så deler vi det op i 2. En grovindstilling og en finindstilling. Den grove det er simpelthen visuelt, hvor vi ser efter højden på rullepinolen, at midten af rullepinolen skal være lige i den plattens skærende æg. Så det starter med at finde grovindsstillingen. Drejer det skærende værktøj ud til rullepinolen. Så kigger vi lige efter. Og det ser faktisk ganske fint ud. Det skal måske en lille smule ned. Vi bliver nødt til at løsne stålet. Fordi når vi løsner den, så frigør vi fingerskruen her, så vi kan justere den op og ned. Giver den lige en lille smule. Og så låser vi igen. Kigger vi lige efter. Og det ser nogenlunde ud. Det var den grove del af indstillingen her. Så kan vi dreje den over mod vores emne nu. Og så er vi klar til at tage den første spån. Det er vigtigt, når vi drejer den ind til emnet, at vi får lavet en 90 graders arbejdsvinkel. Som vi kan se mellem mellem enden af vores emne og platten her, der danner vi 90 grader. Det er derfor også vigtigt, at det altid er venstre stål, vi bruger, når vi laver pinolhøjden første gang. Det vil sige, det er altid venstre stål, vi bruger, når vi plandrejer. Så prøver vi at tage den første spån nu. Det jeg gør nu, det er at gå ind og nulstiller min hovedslæde. Jeg drejer den op i 0. Og så prøver jeg at tage 2/10 lag cirka. Og så fører vi det skærende værktøj ind til center af emnet i en jævn bevægelse. Så kan vi se på enden af vores emne her. Det kan se, at der er en lille bitte spids tilbage i center. Det vil der altid være, hvis platten kører under centrum, så efterlader den en lille spids. Så det betyder faktisk, at den skal hæves en lille smule højere op. Så det prøver vi lige at gøre. Så prøver vi at tage en spån mere. Prøver vi at tage 2/10 lag igen. Som vi både kan se, men også mærke nu, så er spidsen væk. Og det vil sige, at nu har vi fået justeret vores skærende værktøj op i pinolhøjde. Og fået plandrejet vores emne.
Det sidste, vi slutter af med at gøre, når vi har fundet pinolhøjden, det er, at vi skal have noteret den højde ned. Og det gør vi ved at løsne og få drejet det skærende værktøj ind over vores fortsætterslæde. Få spændt igen. Og så måler vi med vores skydelærer. Måler vi simpelthen afstanden fra plattens skærende del og ned til vores fortsætterslæde. Det mål, I får her, det noterer I ned på et stykke papir, og så er det det mål, vi indstiller alle vores andre stål efter også.